Hej alle sammen, i dag vil jeg lave en ny video på min kanal, og i dag har jeg en særlig gæst med, og hun kommer her. Og hun vil fortælle om, hvem hun er. Ja, jeg hedder Ida, og jeg er 10 år, og jeg er Niklas' store søster. Og i dag skal vi lave en søstertag. Det går ud på, at man skal stille hinanden nogle spørgsmål, og så skal man prøve at besvare dem så godt man kan. Nu. Jeg har et spørgsmål til Niklas nu. Hvornår har min mor fødselsdag? Det kan jeg ikke huske. Prøv, gæt. Den er easy. Er det ikke? Jeg ved det, men... Er det juli? Nej. Juni? Nej. Den må ikke sige... Jamen, du skal jo sige datum for fuck's sake. Kan du ikke sige, hvilket årstal det er i? Altså, hvilken måned det er i? November eller noget? Nej, det kan jeg ligesom ikke, når jeg siger, du skal svare. Du burde bare sådan, du vidste altså. Jeg ved det jo ikke. Er det ikke den 30. november? Nej. Det var du meget dårligt til. Hun har fødselsdag den 18. august. Nå, har du et spørgsmål til mig? Ja. Hvilken skole går min lillebror på? Eller hvad hedder den? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke været der for helvede. Jeg er det heller ikke. Du har ikke været på din lillebrors skole. Hellumskolen. Nej, jeg ved det ikke. Nej, det hedder Hedegaardskolen. What the fuck, går han på Hedegaard? Ja. Okay. Han går på tandlægeskolen, så. Nej. Nå, fuck det. Hold nu. Der går kun 4 børn i hans klasse. Kom nu. Ja. Okay, jeg har et spørgsmål. Kom nu. Stop! Hej. Jeg har et spørgsmål til dig, Niklas. Hvor mange biler har min far? Eller hvor mange biler holder han med min far? Også inde i garagen. 4. 5. Du har kun et svar tilbage. 5. Nej. 7. Nej, det så jeg talt! Det gælder ikke. Jeg må spørge dig om... Okay, du nyt. får ikke point. Kom nu. Du får ikke point. Nej, kom nu. Nej, nu er det din tur. Okay. Skal min mor arbejde? Nej. Jo. Okay. Så er det dig. Ja. Hvor mange år er min storebror og storesøster til sammen? Fuck, det bliver svært. Jeg læser ikke godt nok 20. Det må jeg ikke svare på. Han er 20. Det ved jeg. Og så Annika, hun må jo være 30. Nej. Det er for højt. Jo. De er 60. Til sammen? Mm. Nå, nej, de er... Lasse, han er 21, og Annika, hun er 26. Så det er 47 til sammen. Nå. Godt, okay. Loser. Det du være. Hvilken yndlingsfilm er min? Hvad er min yndlingsfilm? Ej, hallo, lad nu være. Er det ikke tæt 2? Nej. Nå. Er det ikke? Nej. Den har du da set mange gange. Nå. Ja, good, that was you there. Nej, stop! Star Wars. Ja. Jeg siger, der er afsnitten. Jeg håber, der kommer en ny serie. Super. Ja. Okay. Hvor mange Apple-produkter har jeg? Mange. Antal, for fuck's sake. Eller hvor mange Apple-produkter er der? Nej, mange Apple-produkter er der i vores hus? Hvad er Apple-produkter? Er det dem, der er inde i den? Nej, Apple, det er en iPad, iPhone, MacBook, Watch og iPod. Ja, godt sådan der. Jeg skal lige til. 1. 6. 8.
Nej. Altså, der kører. Altså, dem, der dur. Jamen, så er det 5, hvis det er dem, der kører. Dem, man bruger. Nej, bare hvad vi har i huset. Når vi har 6. Vi har også dine gamle Samsung. Og... Det er sgu ikke Apple. iPhones. Ja. Og iPads og iPods og Watch og Og så har vi kun 3. Nej. Hvorfor? Vi har 3 iPads, 4 mobiler. Så det Vi er har 7. ikke 3, har vi. Min mor har sgu da en. Din far har en, og jeg har en. Og jeg har en. Nej, du Mig har... får vi dele som den der. Ja, det er så din far, der ejer den, men okay. Nej! Jo, der. Stop det! Okay. Så skal du gå ned med, så styrer jeg det her YouTube. Godt. Og min mor, hun har en gammel 4, sin 6'er, og så har jeg min 6S'er og min 4S'er. Godt, hej. What? Nå, okay, jeg går bare nu. Hvor mange pokaler har jeg i fodbold? Ej, stop! Ej, det er mega let. Hedder det ikke medaljer? Nej. Nå. Hvor Så mange har vi jeg? 2, Nej. 3, Nej. 1, Nej. 0, Nej. 5, Nej. 7, Tæt på. Nej. 6, Nej. 8, Nej. 9, Nej. 10, Nej. 11, Nej. 0, Nedad. Opad. 2, Nej, opad. 3, 1 opad. 4. Ja. Oh my god. Nej, vent. Jeg skal lige tælle efter. Jo, 4. 3 udendørs og 3... Nej. 1 udendørs og 3 indendørs. Du godt, jeg har haft den her i munden. Jeg har savlet på den. Godt, så dig. Kom nu, det er dig. Lad nu være, Ida. Hvad er der? Hvad vil du sige? Lad du være. Kom så. Okay. Lad nu være. Okay. Ja, vær koncentreret. Hey, også. Hvad klokke er jeg født? Klokken 8. 7. 6. Du har brugt 3 gæt nu. Ja, godt. Sig det. Jeg er født klokken 53. Godt. Ja, yeah, jeg er smuk. Hvor langhår har jeg været? Lige hernede over øreflippen. Lige hertil. Ja, okay, i siden, og så der til panden. Ja, okay, det er rigtigt. Godt, så er det dig. Okay, jeg er smuk. Det er nemlig rigtigt. Nej. Hvad var det, jeg betalte dig for? Det kan jeg ikke. Hvad betalte du mig for? Jeg kan ikke engang huske det. Det var mig selv. Du er godt mærke, din lille Godt, kom og spørg mig. Ask me. Hvor mange år havde Thomas og mor været sammen, da de havde bryllupsdag? 3 gang. For helvede! Hvordan kan du huske det? Det kan jeg bare. Jeg kan huske dengang, hvor vi skulle pakke teltet ned, så sov vi to til en halv 1. Ja. Yeah. I hver sit rum. Ja. De voksne, de voksne, de lag i midten. Ej, så behøves det sammen. Nej, så behøves vi ikke mere, så kan det seksuelt. Okay. Det var faktisk ikke godt belyst, hvis det. Nå, fuck det. Ja, hvor meget? Nej. Hvor mange? Nej, det gider jeg heller ikke til. Hvor mange gange har jeg slået græs hjemme med Lea? 5. Jeg tror også ikke. Ja. Jeg ved det sgu da ikke. Ved du overhovedet selv? Nej. Nej, så må du spørge mig, Okay, hvor mange? Nej. Min finger. For helvede. Hvor mange grussten ligger der derude? Nej, det gider jeg heller ikke tælle. 4 ton. Hvor mange er til sammen? Du skal tælle sådan 1, 2. Nej, det gider jeg ikke. Okay, hvor mange skuffer har jeg i alt? Nej, bare have en. Altså, gætter de der kasser med? Nej. Så har du 6 skuffer. Nej, 7 skuffer. Det der, det er også en skuff. 8. Hvordan fuck kan du se 2 mere herinde? Rummet. Der er sgu da ikke skuffer i.
der er sådan nogle ting der, du skal sprede, man kan sætte ind. Ej, stop. Okay, Det var vi har ikke 7. synligt. Ja, stop. Så er det mig, jeg skal spørge. Nej, vi har faktisk... Hvor mange Apple-produkter har vi ikke lige huset? Fordi vi har 3 Apple-TV også. Nu så det er 10 Apple-produkter. Nice. Ja, okay. Nej, det gider heller ikke. Lige om lidt. Jeg skal lige kigge rundt omkring. Hvor mange plakater har jeg herinde? Tæller de der tørklæder som en plakat? Nej. Tæller kalenderen med? Ja. Ved du, hvor mange sider der er i? Det ved jeg ikke. Januar, februar, marts, april, juni, juli. Du har 15 plakater. Nej. Jeg er sgu ikke 15. Der er 12 i den der, Niklas. Der er 12 plakater i sådan en kalender, ikke også? Der er 12 måneder i år. Og 1, 2, Må jeg gerne gå hen og skifte til Messi derhen? Nej! Jeg gider ikke se på ham der en liste. Det er jo ikke engang november endnu. Det er også fra 2013-14. Det er ikke fra i år, Niklas. Men det ved jeg godt. Okay. Nå, hvad skal jeg spørge dig om? Har jeg spurgt dig? Ja, så er det min tur. Ja. Okay, hvad skal Fop Sommerlands nye karusel hedde? Det ved jeg ikke. Et eller andet. Kom med et gæt. Hvad er der kommer det med en ny karusel? Ja! Til 2017. Der er mange år til. Alright! Det her... det ved jeg ikke. Hov, nu faldt den ned. Ups. Dejligt, skal træde på den. Yay. Så dør du. Det ved jeg ikke. Hvad hedder den? Virvelvreml. Hvad handler den om? Det er sådan, hvor kender du armen fra markedet? Den der, hvor man kan sætte i sådan, og så svinger den sådan her op og drejer rundt, og op og drejer rundt. Nej, det kender jeg ikke. Og op og drejer rundt. Det er fucking sjovt. I Tyskland, i den der hassepakke, der hedder den klokken. Det er sådan en klokke, man bliver sat ind. Den er fucking creepy. Godt. Nu har jeg et andet et. Hvor meget ved jeg har? Det giver ingen mening. Nej. Du har ikke? Hvor mange hunde har mormor og bedst til sammen? Ej, det er nemt. De har 6 hunde. Ja. Ej, det var nemt. Ej. Yeah. Nej, det er ikke sikkert, de har, fordi de er blevet afhentet nogle af valpene. Det er faktisk på søndag. Er det? Ja. Næste. Ikke det, kommer til min næste igen. Super duper. Jeg skal passe dem her på mandag og tirsdag. Hvorfor? Er du ikke hjemme ved din plejemor? Nej. Mm. Godt, kom og spørg mig. Hvor mange gange har jeg været flyttet sammen med min mor? En. Det er forkert. 2. Det er forkert. 5.000. Jeg brugte lige en tricket. Jeg har aldrig været flyttet fra det her hjem med min mor. Jeg har været flyttet mange gange med min far, men aldrig med min mor. Altid boet her hele mit liv. Jeg har faktisk haft værelse herinde og derinde og nedenunder. Det har jeg også. Ikke inde ved mig. Når jeg har haft nedenunder. Jeg har fandme aldrig fået lov til at være i et smukt rum. Hvorinde? På mit værelse, det skal smukt. Ja. Du skal ikke vide det halskede for. Mine tænder er bare så pæne. Godt. Skills. Hvad ønsker jeg mig? Ej. Det er mega nemt. Mit øre, din. Okay. Det er også det, du ønsker dig. Tak fordi I så med i den her video. Og husk at give ham rigtig mange likes og subscribe. Det er mærkeligt. Og så skriv noget i kommentaren. Og her... Husk at skrive noget i kommentaren, hvis jeg skal lave noget om. Ja. Og hvis der skal laves redigering om, så er det mig, jeg skal sige det til.
Det er mig, der står for det. Og I kan også skrive, hvad den næste video skal handle om. Ja. For vi keder os. Du keder dig. Og Vi ved slipper jo mig ikke, med i videoer. Nå ja. Men tak fordi I så med. Hej hej.